Det er der, det er her, vi holder bryllupper og sådan noget, og skal nu her i løbet af kort tid. Men vi holder receptioner herinde også, og alt, kan vi sige, lige fra vugge til grav, gør vi herinde. Og det er jo fantastisk, at vi kan få lov til at bruge den gamle lege, og så også fortælle om det gamle tømmer herinde. Altså, det er jo frisernes mor og bygård, og det der med højremskonstruktionen, og så hvide til tømmer, det er slet ikke der til at gå her, men det er jo strandtræ. Det er jo strandet derovre, Rosild, og så Køjt og Strandhavsjoen derovre. Og så er det kommet herned, og så prøv at se sådan nogle længder i den dimension. Jeg siger igen med glimt i øjet, det er et lag, hvad jeg var hjemme og fikse. Nej, det er godt imprægneret. Ja, det er det, det er jo hav, sultvand, jo. Så det er, men tænk på den nye, det hvor vi sidder inde nu, det er ikke noget, der er slevet ned i bjælke, vel? Nej, det er ny tømmer. Ja. Og der kan vi sige, at vi har fået en hjælp fra Realdania derinde, men det var jo betinget sig, at det skulle være det gode håndværk, det skulle køre. Fordi man kan så lave sømmebeslag og alt det der, men det der med at tabe ting sammen og med ikke navler og den slags ting, jamen det gør jo at snakke om og se over. Når det så også er, kan vi sige, kulturhistorie i, at det er frisernes måde at bygge over, sådan til stormflod og kuff. Skylle igennem et hus her, men tak stadigvæk blev stående. Altså, det er jo lidt... Det var håndværk. Det er godt håndværk, ja. Det er. Og dem er lidt som andre her, det kan du samme måde. Fordi problemet er også, at vi skal gøre det den måde i dag. Det koster helt vildt. Sømbeslag, så er det via til næste spær. Men skal du til at begynde at tabe sammen, jamen så tager 10, og det skal jeg også helst passe. Jo. Så det er nemlig rigtigt. Et sømbeslag, jamen ikke det passer, så færdig igen af en hammer, og så passer det derude. Så. Så der er det sådan nogle... I har ikke haft problemer med rød og svamp i det her træ? Nej, det har vi. Nej. I den, det der er her, altså, det er jo medtagen af tiden. Jo. Ja, det er tiden, ja. Og så har vi så i forbindelse med, da vi lavet om her, jamen der har vi så lavet en kornsilo herinde. Og det er den, I står og kigger over her. Det er simpelthen en kornsilo, men med det for øje, at det skulle være et rum, det lignede navn, som var oprindeligt herinde. Men det er jo vores køkkensilo, så derinde har vi simpelthen gemt vores køkken. Og så har jeg piger, så har de også den udsigt over ingen inden fra køkkenet af. Sådan at de er ikke pakket ind og isoleret. Nej. Din far og mor, hvor gammel blev de? Fordi ja, men, ja, min far blev jo 79, hvor min mor blev kun 62. Nå, ja. Hun døde alt for tidligt. Ja, ja. Hun fik jo leukemi, og det er jo tilbage i sidste 80'er. Oh, ja. Og der var man jo ikke så vidt med at kunne hjælpe folk dengang. Det er heldigvis blevet lidt bedre. Ja. Men, så boede han alene, din far? Så boede min far alene i og det var sådan... Og så her på hele gården? Nej, det var sådan, at køjte går i 85, og så døde min mor i 88, og er ugivet. Ja. Og ja, så sætter far og mig jo derovre, og det er jo ikke særlig godt sådan på gamle Hønnes, det sagde det. Nej. Og vi har jo en stor svinebesætning herude, og jamen, så siger min far pludselig en aften, da vi sætter herude i stue, igen er, at vi skal flytte. Ja. Og det skal ikke være med. Nej. Han blev over i de gamle stue derovre. Nej, hvor fint, ja. Og dem blev han jo at passe over. Ja. Og det var jo ikke noget med at brække kaklaven ned og flis og alt sådan noget. Han tog jo bare om de ting der. Det var fint der. Og så endte jeg op med til, jeg byggede jo hus her ved siden. Ja. Og jeg kan sige, at det virkede. Fordi knap nok var malingen tør, inden Rut kom cyklen. Ja, hun kom cyklen forbi, og så hoppede der kære cykler. Jo. Ja. Var det sådan, I vildes? Ja. Eller kendte hinanden. Og så flyttede hun ikke. Hun gik ikke igen. Ja, og jeg har ikke forstået en cykel, så det er for det er da godt nok. Nej, det passer ikke helt, fordi vi har faktisk gået i skole sammen. Nå. Så vi har... Hun er herfra, ikke? Hun er herfra by, ja. Ja. Nå. Det var faktisk kun min far, der havde taget en pige uden for Ballumar. Nej, sagde jeg. Hvor mange børn har I så? Vi har 3 børn. 2 piger og en knægt. Ja. 2 piger og en knægt. Og knægt, det var det er skuespiller. Det er skuespiller, Jannik. Ja. Han er 20 år, vel? Han er 23, ja. Ja, det er han. Ja. Så. Og han var med i filmen? Ja. Både i kunsten, ja, og så i 9. april. Det 9. april også? Ja. Det gør han godt, ja. Ja. Kunstnert græde i kor.
Og den der 9. april, jamen der får han jo som sønderjy, han er sønderjy, ja. Og der spiller han jo den rolle, hvor hans far er tysker, og så får der jo en ekstra konflikt der. Ja. Og der er det så navnet de andre soldater, de er jo lidt af ham, fordi det, det er jo en konflikt i det der. Men han får så lov til jo til sidst, og for det første overlev i filmen. Det var jo ikke sikkert, han gør det, fordi det var navnet, der blev skudt jo. Ja. Men han får lov til sidst at oversætte, hvad den tyske kommandant siger til sekundløjtnant Sand, og hvor vissen sin ikke, der stedet var kapituleret hast. Og der er Jannik, der er han jo sådan set, i den rolle han er, der er han den første, for du ved. Og der kan du se, han forstår det, men han oversætter. Ja. Og det er faktisk en meget stærk scene. Ja. Ikke fordi det er min søn. Jeg har desværre ikke set det. Nej, men det er virkelig en film, ja. det er værd at se. Den skal vi have at se. Ja, den skal I have at se. Men kunstner Grego, det var hårdt. Ja. Det var også hårdt, helt sikkert. Og så en lille dreng og spiller den. Ja, det var hårdt. Og det var jo, hvor var det flot. Den blev jo optaget. Hvor gammel var han det, da han spillede? Den var kun 11 år, men den blev jo optaget meget tæt over, hvor Tøndersagt den var. Ja, det var netop. Og det var det, der var så meget underligt, fordi bedst som film lige skulle til at klippes og ud og have premiere, så kom Tøndersagt. Og så valgte man at flytte premieren, fordi det var simpelthen bare for tæt over. Så en lille dreng, han har været psykisk stærk. Jamen, han var jo herhjemme og bo hver eneste nat. Ja, ja. Og så hentede de ham kl. 6 om morgenen og kom hjem med ham kl. 8 om aftenen. For alligevel det pres, det var. Fordi det var der en psykisk hård rolle, som så. Og alle de udtryk, hvor sådan en lille dreng skulle høre. Også det, ja. Men så kan jeg så sige, der var filmfolk så gode til, fordi så, nu skal vi lige have de her scener, og så tager vi jo McDonald's og bare her. Ja. Og så Eisenhower og Ball eller et eller andet. Sådan til man kom af. Man glemte egentlig det der. Det var hårdt, ja. Absolut. Ja. Men vi kan jo sige, filmen er jo desværre højaktuel næsten hver eneste dag, når man ser den. Men vi tror så også over, at filmen har haft den mission, at det er navnet, der har turde våge at stå frem og sige, her er der navn galt. Ja, at det så måske har reddet nogle folk også. Ja. Det er i hvert fald den dybere tro med. Og nu har den samme instruktør, han har jo lavet den sidste nye film, og det er jo også sådan en meget psykisk, det er den der, du forsvinder. No. Og det er jo også om en mand, der får en hjerne, og han gør et eller andet ting. Og ham der Peter Schøne, han er inde og rører ved nogle ting, som godt kan være lidt. Hvad de andre to børn, I har, er de, er de også til skuespil? Nej, det er det. Vores store pige, hun arbejder med sindslidende og er gjort med en smag og har et par børn, og nummer to pige. Herude er jeg også? Ja, i Brie. Og han er lige blevet selvstændig smag af mand. Og nummer to pige, hun er gjort med en asfaltør og har lige pt. Barselsholdov. Og de kommer hjem og hjælper. Ja, det sker der i hvert fald. Sidst vi var her, der var de hjem og hjælper. Ja, men Christine kommer hjem i morgen. Så det er da dejligt, at de sådan kan være her også. Ja, så det må vi se, hvordan. De er nok også glade for at komme her, jo. Jo, det er de så mænd. Altså. Men de bliver så det arbejde. Det er et hvile hjem. Altså, det er det. Det kan de holde. Må jeg spørge, de bukser der, hvad, er det en arve, du er sådan, er det et eller andet, du signalerer, eller? Hvem har I med for Østrig, eller? Nej, det har jeg ikke. Jamen, jeg sælger en lærer, og et eller andet et til er absolut en bunderøv. Men at gå er lidt speciel, det er min bagse også. Altså, vi kan ikke det hele. Nej, det kan ikke, nej. Og vi bliver nødt til at prøve lige. Ja. Altså, vi har cirka 10.000 spisende gæster over. Ja. 10.000? Ja. Så og så har vi jo vores overnattende gæster, og da vi startede ud i 2006, der havde de jo alle sammen en lille B-post med to frikadeller, de selv skulle varme til aften. Og så måtte de låne vores gamle køkken derovre, og så de det og hakkede de den her lille frikadelle, og det er rigtig fint. Ja. Men så fik vi vores køkken her, og så lige så siden, jamen, så begyndte vi at skrive vores hjemmeside, så nu kunne vi også lave mad. Og vi kan sige, i dag der er det 99,5%, der enten spiser her hos os eller uge. Det er stadigvæk en enkelt familie en gang imellem, som har en frikadelle med i pakkebæger, men altså, det er også fint, det skal du have på plads til. Ja. Det synes vi er helt fint, men tendensen er gået til, at folk
ikke give et bøvl med. Nej. De vil gerne have lidt lokale råvarer, og de vil gerne have en historie med ind i år. Og der kan vi sige, jamen, nu her i maj morgen, hvis et vi har sendt folk ud, og de dag, hvor vi har rigtigt, altså, så låner vi jo nabohuserne af. Men hvis vi kunne have fordelt dem, vi ser nu, over de andre dag, så har vi faktisk 100% belægning i maj. I låne af nabohus, er du? Ja, vi har et to nabogårde nede i aftaler med B&B. Så hvis, for eksempel, hvis det er en stor fest der, og så siger de, jamen, vi vandt 5 dobbeltværelser med, så sender vi dem derinde. Ja, fint. Men kunne vi have taget dem 5 hjem og fordelt dem over de andre dage i maj, jo, så har vi 100% belægning i maj. Det tøs vi simpelthen for sådan. Er fantastisk. Og alle dem, de har stort set spist. Men det er selvfølgelig også sådan, at hvis de bor her 3 natter, jamen, så spiser de gerne de 2 aften her, og så tager de igen aften. Så fint. Men så er der bare kommet noget andet i mellemtiden, så vi laver stort set meget værre. Else Kirsten kommer, hun og spiller endnu. Hun kommer og spiller hende. Ja, ja, det gør hun godt. Ja, det gør hun. Sidst kom vi med. Lammefær, så er det også bønner og linser og kikærter og små stykker af de små kålpølser fra højre. Så har vi brugt bog og kølle og hals og skanke til lammeret her, som er lam på rødfrugter. Og så har vi lavet en shepherd's pie. God gammel engelsk ret. Med kartoffelmos på top. Og så er pølser, de kommer jo derude. Dem har vi ikke selv lavet. Alle lamme fra Havreværk gård. Så har vi nye kartofler med de allerførste kvælderår, som Christian har været ved at have og hente i dag. Men de er jo kun lige kommet op. Vi har en asparges-salat med kål hollandaise. Vi har en perlebyg med forskellige marinerede grøntsager i. Vi har tzatziki, og der er en tomat mozzarella, der er mommersalat, og der er spidskålsalat. Så er der noget godt brød, der er kringler, og der er et godt brød der. Hvordan I så ellers forhøjet vil mixe, det må I snart selv om. Nu har vi så noget ekstra tallerken ind til salat, for det er. Så må I selv finde ud af, hvordan I har lyst til at kombinere. Skal vi selv gode Christian? Ja, jeg ved, om Christian kom ind med en pølsehalv om i skobet, så ved han. Det er dejligt ved udenfor. Ja, men hvordan, så vi vil lave til at sige, hvordan I skal starte. Velkommen.